Og hjertelig velkommen tilbage på kanalen, og velkommen til den her video. Og godmorgen, det er onsdag dag. Og klokken den er blevet lidt mere end den skulle. Men jeg skal til afsted og på arbejde. Jeg skal lige have fikset det her fjes, jeg skal bare have noget makeup på. Jeg har lige lavet min kaffe, som I så. Og så har jeg faktisk også lige skåret noget morgenmad. Eller sådan lavet en madpakke, som I måske kan se. Her er min morgenmad. Den tager jeg lige med nede i restauranten, hvor jeg skal sidde sammen med pigerne. Og så er der lige sådan en lille snack ting her, for jeg snakker utrolig meget. Og jordbær, ananas er sådan my thing for tiden. Alt koldt er bare godt. Perfekt. Og så har jeg også lige en muslibar og noget mere frugt. Så det er sådan lige min pakke. Jeg spiser altid frokost dernede. Vi er så privilegerede, når vi arbejder på Bones, så betaler vi selvfølgelig for det af vores løn. Men så må vi spise frokost dernede. Jeg får enten altid salatbar, eller spares, eller kylling, eller hvor det var alt, der er på menukort nærmest, til frokost. Så det tænker jeg også, vi skal i dag. Måske, jeg skal lige overveje. Jeg kunne godt lige overveje, at jeg kan forbi og købe sådan en baguette. Og så selv lave en sandwich, fordi at min mor og B kommer op i dag. Og de vil helt vildt gerne have bones salater til aftensmad. Og hvis jeg skal spise det til frokost, så bliver det altså sådan. Altså, jeg elsker bones, men det kan også blive nok, ikke? Ja, beklager, det larmer lidt i baggrunden. Jeg har lige startet den der. Den var fuld. Men nu vil jeg lige løbe ovenpå og fikse mit fjæs. Og så vil jeg faktisk bare komme ud af døren. Sådan så, at jeg kan komme på arbejde. Jeg ville have været til svømning i dag. Det har jeg jo sådan ikke mindet mig til, fordi man kommer bare til sådan drop in hver onsdag. Men jeg fik simpelthen sådan en hovedpine i går, og den har jeg stadigvæk i dag. Det er blevet en lille smule bedre. Så jeg besluttede for, at jeg måtte nok heller lige få den der ekstra søvn og prioritere det. Og så må jeg tage afsted en anden god gang. Så fik jeg noget i ansigtet, og fik sådan lidt hår. Jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg synes, det her pandebånd, det er for meget. Det ved jeg ikke lige. Jeg kan ikke lige. Kan jeg nogle gange, kan bare ikke lige overskue sit hår. Nå. Anyways, min kollega ringede lige. Hun kunne simpelthen ikke komme ind. Nede i restauranten. Vi har jo alle sammen nøgle, og det er som om, at ja, hun kan ikke få sin nøgle til at virke. Så jeg vil skynde mig, og jeg bliver med at fikse det her hår her. Fuck, det irriterer mig. Okay, man må ikke sige fuck. Undskyld. Bip, irriterer mig. Så jeg må hellere skynde mig at køre ned til hende og se om jeg kan komme ind min nøl. Så off we go. Du kunne bare høre det. Jeg er hjemme igen, og jeg har taget den nemme aftensmad med hjem. Vi får nemlig gæster, eller min mor og lillebror kommer. Og de vil gerne have salater. Så jeg har lige blandet inden jeg kørte fra restauranten. Nu kommer de ud. Så tror jeg faktisk, de kommer om 20 minutter eller sådan noget allerede. Min lillebror skal nemlig spille fodbold i Silkeborg i dag. Så de vil lige komme forbi inden, så kunne vi lige spise en aftensmad. Og så kunne vi tage ud og se min lillebror også. Det er jo godt vejr i dag, skat, så vi kan godt tage og se ham. Du vil gerne. Nå. Og imens jeg har været på arbejde, så er der simpelthen kommet to pakker ind fra H&M, som jeg bestilte forleden. Så dem tænkte jeg, at vi godt lige kunne nå at åbne, inden de kommer. Så jeg lige kunne vise jer det. Off we go. Hej hej. Nu går jeg lige op og åbner pakker. Så kom jeg ovenpå ind på rode slash gæste slash, det bliver jo babyværelse, når vi engang bliver færdige herinde. Den der bliver heldigvis hentet på søndag. Så men vi skal åbne alle pakkerne. Der skulle komme en mere fra H&M af de ting, jeg sådan fik bestilt forleden. Men den er ikke kommet endnu af en eller anden mærkelig årsag. Men vi tager den her først. Nå, det allerførste, det er ammebehår. Eller sådan gravidbehår. Nu håber jeg, jeg kan passe dem her, fordi jeg fik bestilt en lidt for stor størrelse, så jeg måtte bytte dem sidst. Så det var det første, jeg bestilte. Grunden til, at jeg har bestilt det fra H&M, et, fordi vi jeg gerne ville have det. Det var en ting. Men de kørte 20% forleden på sådan Alice. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skulle lige godt få købt sådan en masse af det, vi skulle bruge. Så fik jeg også købt sokker, fordi at jeg mangler nye sokker. Både ankel og de der sådan høje sokker. Og
så lidt til bips. Jeg købte dem her. Det er, hvad hedder det? Strømpebukser. Og de er simpelthen for søde. Der er sådan en med hjerter på, og så er der sådan en med kirsebær på. Og jeg tror ærligt, de er så små. Fordi det er en størrelse sådan noget 0-2 måneder. Ej, overvej lige det her. Prøv lige over, hvor små de er. Ja, men prøv lige se, hvor søde de er til gengæld. Så dem fik jeg også købt. Mega cute. Og så fik jeg købt den her. Og den er altså helt sikkert for stor til hende nu. Men jeg kunne simpelthen ikke stå for den. Og den kostede næsten ingenting. Og den var næsten udsolgt. Og ja, så jeg endte med at købe den i en størrelse 68, tror jeg. Ja, så det er 4-6 måneder. Men prøv lige at se. Med sådan nogle små jordbær på. Ej, hvor den sød. Her cute. Jeg tænker altså, uden at lige ved det, så føler jeg lidt, at den her er lidt stor. Det kunne godt ske, det var også næsten 74. Der står 4-6 måneder, så det går jo lidt tid. Men altså, it's cute. Og til sådan noget, den kostede 80 kroner, og så er det så, man fik 20% på den. Så har vi den store pakke her. Og jeg ønsker simpelthen, at jeg kan få den her op. Det første, jeg har købt, det er strømper til Peps. Og det er de her. Sådan nogle små nogle, der gør nok dutter på. Det forstår jeg ikke helt i den her størrelse her, fordi go. Eller kravle for den sags skyld. Men det er der i hvert fald, det er der på nærmest alle dem her. Det er en 13-15, eller 13-15 i størrelsen i sko, og jeg har en idé om, det, sådan, det var det mindste. Så jeg tænker, at det her må være sådan, lige når hun er født. Men bare i sådan nogle cute base farver. Og flere strømper. Også i en lille størrelse, fordi at, det var sådan nogle strømper, jeg tænkte, vi ville få. Brug for i hvert fald, jeg synes det er svært, sådan, fordi mange babyer har bare tær eller bare fødder og sådan noget, og det er en sommerbaby og sådan, men jeg synes alligevel bare, at vi skulle have nogen. Så jeg købte dem her, der er sådan to med sløjfer på, og i den der farve også, og så er der sådan to med sådan noget blonde noget her på, og i sådan en farve der også. Mega søde. Så nu føler jeg sådan, at vi har strømper sådan lige til en start i hvert fald. Så har jeg også købt noget legetøj, jeg tror det er det første legetøj, jeg sådan rigtig har købt. Det er sådan en lille range ting. Mega cute. Den kostede vidderligt nærmest heller ingenting, sådan noget 80 kroner. Og lidt flere strømpebukser, bare i sådan basic farve, men også i de der lidt små størrelser, i sådan noget brun, beige og hvid, fordi det er godt at have. Så købte jeg også et håndklæde. Det her håndklæde, det er sådan et af de der mega cute håndklæder med sådan en lille cute ansigt på, og det er faktisk virkelig blødt. Jeg var lidt bekymret, fordi H&M og sådan, altså kvaliteten kan godt være okay, og de kostede sådan noget 129 kroner, tror jeg. Og hvis du køber på kongesløjt og sådan noget, så er de rimelig pricey. Men de her minder nemlig om god kvalitet. Indtil videre virker det, jeg ved så ikke, om vi sluger et skil i koldt vand i sådan noget 24 timer inden. Og så købte jeg den her. Den er simpelthen ikke stå for. Det passer heller ikke til nu, men jeg måtte eje den. Se lige den her mega cute kvillede jakke. Nu kommer mine forældre. Nå, men den her mega søde kvillede jakke. Og det ved jeg ikke hvad. Nå jo, så købte jeg også en case battle. Sådan, og nu tager vi den sidste. Vi skynder os. Det er det her mega søde tæppe. Som er sådan et legetæppe. Ser. Sådan her. Det var altså alt det, jeg fik købt fra H&M, og nu vil jeg ned og sige hej til mine parents. Jeg kan godt høre dig. Hallo. Hallo. Hej. Det er hej til kameraet. Hej. Hej. Det er, det er lørdag i dag, og jeg er meget lys i hovedet lige nu. Det er fordi, det her er sket igen. Simpelthen, jeg har været køre i det i nat, fordi jeg skulle hente Jeppe i Aarhus. Det var noget værre, L-O-R-T bogstaveligt talt. Så
jeg har ikke sovet så meget i nat, og jeg har ikke fået så meget søvn. Men vi er op, og klokken den er blevet 12, og nu vil vi til at starte dagen. Vi skal til Herning nu. Vi skal have taget nogle, billeder til en kampagne, og så skal vi ind på kontoret, fordi jeg lige skal have pakket nogle ting i forbindelse med næste uge. Og det er Jeppe lovet at hjælpe mig med, og så tror jeg også, at vi skal finde en kop kaffe. Åh, min næste klør helt vildt. Så tror jeg, at vi skal få noget kaffe. Og så tror jeg også lige, at vi skal i Søstren Grene og Silvan, fordi at jeg har malet et billede. Og jeg tror, at vi skal, jeg vil male lidt mere. Fordi jeg synes ikke helt, det sådan fylder det, det skal på den kæmpe store hvide væg. Så jeg tænkte, at nu lavede to ved siden af hinanden. Så det tror jeg lige, at vi skal ud og have skaffet os. Så jeg tror ikke, at Jeppe har sådan en rigtig tur, men han er bare træt. Men han lovede mig at være frisk, så han kunne hjælpe mig med kampagner og så videre. Så det vil vi, og så er planen, hvis lige bliver, at vi skal ned og spise pizza hos vores naboer. I går aftes, der var jeg sådan rigtig i gang med at rydde op herinde. Det kan man overhovedet ikke se nu, fordi jeg fik sorteret ud, men der stod nogle papkasser her, som jeg sådan havde fået tømt og sorteret ind i og ryddet op ind i skabet. Så en masse støj. Men jeg synes lidt efter en sådan en læbeting, jeg købte, en lipgloss, jeg købte i USA, da vi var derovre. Og jeg synes, jeg kunne finde den i for evigt. Jeg var sikker på, at jeg smidte den væk. Og så ryddede jeg op i går, og der lå den i en pose. Og nu vil vi finde den igen. Det er typisk. Der. Det er den her. Fra Summer Fridays med vanilje. Jeg har den også med, den er der bare sådan gennemsigtig, men med sådan rød. Men den giver lidt mere farve. Jeg vil gerne bare lige have sådan, at det bare lige gav noget shimmer. Så jeg har virkelig læst mig og var tæt på forleden at købe en ny. Det er jeg virkelig glad for, at jeg ikke gjorde. Men nu har den. Så skal jeg bare lige pakke en taske, så er vi ready. Nu er der. Rimelig vigtigt. Water. Endnu mere vigtigt. Altid vigtigt. Nøgle til kontoret. Mega vigtigt. Snacks. Det er så mindst lige så vigtigt. Jeg tror lige, vi tager den her med fra i går. Så snacks til bilen. Og denne her. Og jeg tænker bare, at jeg kan vise jer den nu. Fordi at når det er, at den her video kommer ud, så er kampagnen helt sikkert ude. Men den har jeg fået hjem fra Markberg, som første step i vores samarbejde hen her over de næste to måneder. Og jeg synes, den er så fin. Jeg elsker den, fordi at det her det er sådan helt sikkert water resistant. Og der er god plads i den. Den kan både bruges som sådan over skulderen, men den kan også bruges som, hvis jeg nu spiller den helt ind hernede, den kan også bruges som sådan en, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men sådan en henover her. Så den kan bare indeholde meget. Så vi skal lige fylde den op med mine sager. Very important. Solbrillerne. Ikke fordi solen skinner, men det det havde jeg bare lige lyst til i dag. Min telefon. Og husnøgler på mine rigtige briller, så jeg kan køre. Hvis det er, jeg ender med at køre. Og så har vi ligesom lidt essential tag til nu. Så tror jeg faktisk, vi vil være der. Jeg vil gå ud for at starte bilen. Så lad os skrue det. Så tænker jeg, at jeg skal pulsen her. Kan det noget? Jeg har taget det her outfit på for sådan at håbe, at den bomben kan komme lidt ud. Det gad jeg godt lidt med på et billede. Man skal udnytte, man har en. Så tænker jeg sådan, at det er meget cute at den hængende her. Men sådan ja, min røg er blevet lidt flad, efter jeg blev gået i føler. Måske det bliver jeg struttet lidt mere med maven. Nå, struggles. Nu skal jeg også gå på, måske vi sidder. Kom lige til Herning. Nu er vi lige sætte ad først, fordi vi skal lige have en kaffe. Og så skal vi lige grine og købe det her til det der maleri. Så fik vi købt maleriet. Hentede den. Kom. Og så var der så kun én maling. Så nu er vi nødt til også lige at silke, når vi kommer til Silkeborg. Men nu kan vi ved at hente den pakke, som jeg skal pakke op til at arbejde. Så skal vi ud og pakke det på arbejde. Det er dejligt. Vi skal. Det er ud til en bio. Ja. Det er godt at have dig med. Nej, det er man ikke godt af. Ej. Iskaffe. Kan du godt lige drikke noget af din kaffe, så du åbner? Det er da helt depressing. Nå, nu sagde jeg, at vi skulle ud og hente den. Tak, vi skal først lige... Hvad? Jeg klikker hjemme på sofaen. Vores nye sofa.
Den har ikke godt at blive indvidet sådan min drømmebold. Jo, den har så. Åh, det er den, der bliver lagt vist til. Nej, nå. Vi skal ud til billedet først. Og så skal vi ud og hente pakke. De vil til billedet først? Ja. Så lad os komme afsted. Ej, den her iske. Er den bare lækker? Mm. Det er godt, jeg valgte iskaffe i stedet for. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Så blev vi færdige med at pakke. Tak for hjælpen, skat. Du gjorde meget slavearbejde. Jeg får sgu ikke løn for at være her i dag. Hvad skal vi sige, skal have halvdelen? Jeg får ikke løn for at være her i dag. Jo, jeg får da ikke ekstra løn. Nej, jeg skal bare have halvdelen, når I får knaldet. Nå, da kæft. Det er sådan, det er. Ja, jeg glemte det. Nu kan vi ud i Herningscenteret igen. Ja. Tilbage, fordi at, vi ved ikke, om vi skal have en China Box. Ja, vi skal også droppe smidt. Nu skal der skal mad til. Så det vil vi lige gøre. Mummelumme. Mummelumme. Så er der frokost. Mm. Man kan slet ikke få sådan her i Silkeborg, kan man? Mm. Ikke længere. Nej. Ikke det er virkelig ærgerligt. Mm. Det er ellers godt. Så kom vi hjem. Og nu skal jeg lige præcis smide mig lige her. Ah. Ja. Hvad? Den skal stå på kotten. Altså bomuld på nummer 2 fra øverst. Er den helt til venstre? Og så skal den i den næste stå på den, der er helt tør. Det er den øverste. Den, hvor er det en sol eller sådan noget, der er helt tør. Rund eller helt fyldt ud. Og så på den næste skal den stå på anti-crease. Ja. Og så starter den bare. Det første jeg kan vente til, når det tørrer som plan. Nå. Et par timers chill her. Sofa. Nu er klokken blevet mange. Den fu er den lidt beskidt, den her. Klokken er blevet mange. Og vi skal se, vi har ligget dårlig på sofaen, så jeg har ikke noget sådan, det jeg skulle. Altså jeg har jeg gider mig selv lov til at ligge og dumme på sofaen, det er ikke fordi jeg sådan havde noget, der var vigtigt, vigtigt. Men nu skal vi begynde. Klokken den er 5:45. Vi skal være nede klokken 6. Det vil jeg ikke sige. Vi skal bare ned og spise pizza. Men jeg tænkte, at jeg ville hoppe i noget andet tøj, fordi jeg har bare sådan ret rundt i sådan noget her. Hele dagen. Og jeg fik en kjole hjem forleden. Ja, jeg fik den her hjem forleden. Og jeg tænkte, at jeg faktisk bare lige ville hoppe i den. Se om den... den kan noget, så det gør vi lige. Lidt tight. Måske skulle den have en medium. Gå lidt foran spejlet. Det blev noget andet. Jeg kunne simpelthen ikke... eller, jeg kunne godt passe den, men det kan jeg ikke om en lille måned. Og det var ligesom lidt over meningen. Så det blev den sorte i stedet for.